I den her video skal I med mig ud og køre i den her helt fantastiske delintegrerede autocamper. Og nu siger jeg, at den delintegrerede, den er kort, og den kommer på den her VW Bulli. Den kører helt fantastisk, og det skal I ud og prøve, både på motorvej og på landevej. Jeg har lavet en fuld gennemgang af den, hvor jeg går igennem alle detaljerne på bilen. Det kommer jeg ikke til den her gang. Der koncentrerer jeg mig omkring bildelen, og hvad det er, der gør den her, eller hvorfor jeg synes, det her det er den bedst delintegrerede autocamper, jeg nogensinde har kørt i. Og det er jo fordi, det her det er en fantastisk personbil. Inden vi skal ud og køre, så tager jeg lige de udvendige ting sådan rent køremæssigt. Den kommer standard på de her 17-tommer alufælg, og det gør altså bare, at den kører rigtig godt. Dækkene er meget støjsvage. Jeg er helt vild med sidespejlene, fordi de har trukket dem lidt ud, og de har en rigtig god størrelse. For eksempel forhold til, hvis man nu bare havde en California. Og det betyder, at man har et rigtig godt view ned ad siden, når man for eksempel ligger og kører motorvej, som vi skal ud og prøve. Og så oveni, så kan man så justere bare i begge sider, elektrisk selvfølgelig, og så er der også varme i dem. Og det er der altså ikke alle campere, der har. På lyssiden er det også sådan, som jeg synes, det er allerbedst. Altså fuld LED-forlygter her, så man virkelig, virkelig får noget godt lys, når man ligger og kører, og det er mørkt og på de her mørke danske landeveje. Nedenunder har vi toglys. Det er også med som standard. Motoren, det er den her fra VW 150 hestes. Og jeg har prøvet at køre i den i California, og der kører den rigtig godt, og jeg har også prøvet den i den her. Og noget af det, jeg er helt vildt med den, det er, at den er så stille. Altså, den har en helt anden gangkultur end for eksempel alle andre autocamper, jeg har været ude at prøve. Der er måske i Crafteren, der nærmer sig den her, jeg skal ikke kunne sige med Mercedesen, men den her, den er bedre. Altså, den er meget, meget stille. Den spinder, og det er bare en helt anden oplevelse. Prøv lige at se noget som gasstøddæmperne her. Altså, det er jo heller ikke noget, man ser i en varebil normalt. Så er det med sådan et stort pind, man sætter op. Altså, det er en helt anden klasse bil, end hvad man ellers rammer på autocampermarkedet. Jeg synes lige, I skal prøve at høre, hvordan den lyder, fordi jeg synes virkelig, den lyder godt, i hvert fald når vi snakker en autocamper. Det er den spinder bare på en helt anden måde. Jeg prøver lige at starte den op. Og I kan nok godt se det. Det her det er en ekstrem kort camper. Den er kun 5 meter og 89 lang. Bredden den er 2 meter og 16. Og så har den en voldsom frivægt. Den har en vægt, der ligger på 3500 kilo totalt. Og det har den på grund af, at den kommer med en ekstra stærk aksel, som gør, at den bliver mere stabil. Jeg har kørt den på landevej, og der synes jeg virkelig, den kører godt. Og det er jo det, jeg skal ud og teste den her kraftige bagaksel. Om den ikke også gør noget rigtig godt, når vi kommer på motorvej. Det er jeg meget overbevist om. Lige det der med vægten. Den har en fri vægt på over 500 kilo, man kan putte ind i den. Det er der altså ikke ret mange campere, der kan prale med. Det, der er fantastisk ved, at de har holdt den nede på de her 5,89 meter, det er, at de har fået plads til den her garage. Og I skal altså huske at gå ned i beskrivelsen dernede, så laver jeg et link til den her video, hvor jeg går det hele igennem. For det er den her garage, der er for eksempel bruseudtag, der er suringskrog, der er så mange fede detaljer omkring den her camper. Og den bør I altså se, hvis I synes, den er interessant, den her. Men nu handler videoen jo ikke om indretningen, så jeg synes, vi skal ud og køre landevej og ud og køre motorvej. Lad os komme i gang med køretesten. Noget af det, jeg synes, der er lækkert, når man kører i den, det er affjedringen. Den er meget anderledes end andre camper. Og når man rammer sådan en humpel, som er der hen foran der, det gør bare en stor forskel. Det rumler ikke eller noget. Den kører lige så fint hen over den. Næsten ligesom en rigtig god personbil. Lad os bare lige prøve det. Lige så I kan høre, hvordan det lyder, når man kører med den, så prøver jeg lige at tage den en gang mere, fordi det er virkelig fantastisk. Nu kører jeg hen mod humplet, og det er nu, der normalvis kommer en masse støj i den camper. Og I kan prøve at høre, den siger ingenting. Altså, det er bare helt vildt godt. Nu kommer vi til en rundkørsel, og noget af det, jeg synes, der er lækkert ved den også, det er det her elektronisk styretøj. Den er meget, meget let at køre rundt, og samtidig med den her korte akselafstand. Det betyder, at den er let at manøvrere, så når man ligger og kører sådan nogle rundkørsler som den her, jamen så er det meget lidt ligesom at køre rundt, ja, med en personbil. Man føler det helt den samme oplevelse.
Nu ligger vi og cruiser de her 80 km i timen på landevejen, og jeg har slået den adaptive fartpilot til, og den er meget, meget lydløs, når vi ligger og kører. Jeg har en kørestilling, som jeg vil ikke bare sige, at den er god, den er helt formidabel. Altså, der er sådan en kaptajnsæde, og jeg sidder rigtig godt. Rattet, det kan jeg både justere frem og tilbage, op og ned. Og jeg ved godt, der er mange forskellige justerbare rat, der både kan køre op og ned, men det, der er fedt her, det er, at den har så meget frigang. Altså, det er meget, meget let at finde en god kørestilling. Rattet, det er læder, og et lækkert et af slagsen. Jeg tror ikke, det bliver meget lækre, om man gik i en Passat eller en Golf. Altså, det her, det er virkelig, virkelig lækkert. Rattet, det er fuldt retbetjent. Altså men på den her måde, det er VW, der har lavet entertainment-systemet, og det er også VW, der selvfølgelig har lavet rattet. Og det betyder, at det hele kan betjenes her. Det er nogle gange ikke så fedt, når man får en ekstern radio, fordi det hele det fungerer bare ikke optimalt. Men det gør det her. Udover det her fantastiske LED-lys, den har på sig, jamen så er der også automatisk lyssensor på. Altså det her med, at den selv tænder, når det bliver mørkt, og slukker igen, når det er lyst. Og en automatisk ting mere, det er regnsensor. Det ligger der altså også på den. Så lige så snart det begynder at regne, nu tænder jeg selv for den, jamen så tænder vinduesviskeren. Det er jeg i hvert fald ret vild med. Og skulle man køre vinterkørsel, fordi den er jo optimalt isoleret, den her, så man kan sagtens tage på skiferie i den, jamen så sådan noget som sprinklerdyserne, det er faktisk noget af det, der bliver glemt rigtig, rigtig mange gange på autocamper. Det er også opvarmede sprinklerdyser i den her, og det er i hvert fald også noget, der gør, i hvert fald, hvis man kører vinterkørsel, der gør en stor forskel. En af fordelene ved, at det er en varebil, der er rigtig mange aflægningspladser. Der er masser af aflægningsplads her ovenover cockpittet, og der er der også 12 volt stik, så vil man have en ekstern GPS eller have noget til at ligge og lade det op, så kan du sagtens det. Så er der kopholderen, den er jeg vild med. Den er lige herover, passer lige til en dåse. Masser af lommer ned i siden, og igen, rundt alle mulige steder har de rigtig fine aflægningspladser. Og der er også lige pladsen til telefonen, hvor man kan sætte den ned. Og det er jo med trådløs Apple CarPlay eller Android Auto, så man skal ikke have kablet den på nogen måder. Og skal man have lavet sin telefon op, eller have lavet et andet op, jamen bare noget af det, der jeg synes, der er lækkert, man kan se, det er en noget nyere bil end mange af de andre, så er det selvfølgelig USB-C, i stedet for, at der er mange, der ikke har fundet ud af, at mere eller mindre alle telefonproducenter er gået over til USB-C, og det er fedt, at de har sat det i. Nu er vi ved at ramme motorvejen. Vi ligger og kører på en motortrafikvej med ja, knap de her 100-110, og lige om lidt, så skal jeg ud og køre stærkt, og jeg glæder mig rigtig meget til at sige eller høre, om den kører lige så godt, som de tidligere kunder har fortalt, at den er bare fantastisk på motorvej. Så nu er det min tur. Jeg synes, det er fantastisk, hvor stabil den ligger og kører her ved de her 130. Ja, det her, det kunne jeg godt vende mig til. Hvis man skulle på langtur, så kunne man sidde helt afslappet og så bare køre derudad. Og så igen med den her adaptive fartpilot. Det gør virkelig forskellen. Nu kører vi af rampen på motorvejen her, og så er der en lille resteplads herover eller holdeplads, hvor vi lige kan holde ind og tage de sidste detaljer. Det var sjovt at lige at være ude og prøve, når den kørte så stærkt. Og automatgearkassen, jamen den synes jeg altså også, den kører rigtig godt. Hvis man ikke streamer sin musik og egentlig bare gerne vil høre radio, jamen, og det kan jeg blandt andet rigtig godt lide, jamen så synes jeg, det er rigtig lækkert, at den kommer med en virkelig god DAB-radio. Og højtalerne, de er sindssygt gode. Så lyden herinde kan egentlig ikke være meget bedre. I hvert fald ikke igen, når vi snakker en autocamper. Noget komfort, jeg er i hvert fald glad for i min egen personbil, det er sådan noget som sædevarme. Det er også standard her. Og tænker man på de her nødbremseassistenter, altså den her, hvis der er nogen, der kommer ud foran en, uden at man lige lægger mærke til en cykel, der vælger ud for, det er også på den. Og det her, hvis man ligger og kører, det gør man jo nogle gange med en autocamper, hvor man ikke kan køre mange lange stræk, jamen der er også den her træthedsassistent, der lige giver et blink og siger, nu skal du ind og have en kop kaffe. Den ligger altså også i den her pakke. Men sæderne og ja, komforten her, det kan jeg rigtig godt lide. Et andet sted, hvor jeg synes, man får den her personbilsoplevelse, jamen det er ved gearkassen. Altså den her DSG-gearkasse, den skifter altså bare rigtig, rigtig lækkert. Og bakkameraet, lige snart man smider den i bak, jamen så kommer den op igen i VW's entertainment system, og det er meget, meget klart, så det gør altså lidt lettere at navigere. Hvis det var min, så tænker jeg, så kunne jeg godt tænke mig at få baksensor på. Det er noget, vi sagtens kan eftermontere. Det er lidt ærgerligt, at det ikke er på. Det kunne være fedt, at det også har været en standard. Måske endda både foran og bagpå. Er det noget, man skal sætte på efterfølgende? Jamen, det ligger på den anden side af, jeg tænker på, omkring 7-8.000 kroner. Jamen, så har man det hele. Jeg synes ikke, I skal snydes helt for at se camperen heromme, fordi der er den anden video, hvor jeg går igennem alle detaljerne, men jeg tager lige de store punkter. 1.
den her seng, der er 2 meter lang og rigtig, rigtig bred, altså hvor man sagtens kan sove 2 personer, det synes jeg er fedt, og det er en separat seng, der er ind over den her store garage. De har lavet den her geniale, patenterede løsning, hvor man kan lave om til brugskabine derude, altså man får en separat brugskabine i en camper, der er under 6 meter, og hvor der er så meget plads i. Jeg synes, det er mega fedt, og når man ikke skal bruge den, jamen så tager det ikke plads i camperen. Den kommer med dieselfyr, det er noget, vi har bestilt hjem med igen. Det er en camper, hvor man godt kunne ende nede i Sydeuropa, hvor man kunne få problemer med at skaffe gas, eller op i Norden, hvor man kører, hvor det er koldt, og man skal skaffe gas hele tiden. Der er det genialt, at man bare kan fylde diesel på den her ekstra store tank, og så hele tiden have varmen. Køleskabet, jamen igen, kompressorkøleskab. Altså, den kører fra batteriet på camperen og køler på den måde. Og der er kommet masser af køkkenbordsplads. Jamen, der er plads til, at man kan være 4 personer i den. Og den her 2 meter seng, jamen det er jo ikke nok med, at den er 2 meter. Man kan også stå herinde. Altså, der er nogle camper, hvor man skal stå, hvis man er på den anden side af 1,90 meter, jamen så kan man ikke være i den. Det kan man i den her. Og man sidder virkelig også godt, når man kører, hvis man er oppe i den højde. Nu når jeg kommer udenfor, nu kan jeg jo virkelig mærke, hvordan det blæser. Altså, den skubber rundt med os vinden. Men jeg synes virkelig, den gjorde det ekstremt godt på motorvejen. Og igen, med en hastighed på 130 km i timen, jamen så har jeg i hvert fald ikke brug for at køre hurtigere. Heller ikke, om man skal langt væk. Noget af historien med den her bil, det er jo det her med længden. Altså de her 5,89 meter, det betyder, at den kan være en parkeringsbås, ligesom I ser her. Og det betyder, at man har mulighed for at køre steder, som man normalvis ikke kører med en delintegreret autocamper. Og det synes jeg er rigtig fedt. Noget, jeg ikke fik nævnt, det er det her hilholder. Altså ligger du og kører i Sydspanien eller i Italien, hvor man kører på det her bjergkørsel, så når man stopper og skal sætte i gang igen, jamen så har den her hilholder, og det betyder, at når den skal sætte i gang, så skal man ikke sidde og koncentrere om, den triller ikke lige pludselig baglæns. Det er virkelig noget, jeg er glad for. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne gå ind og give det et like, og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at rulle ned og så tryk og abonner på min kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart, vi lægger en video op. Tusind tak, fordi I kiggede med.